Godmorgen. Så er jeg på vej afsted til morgensession på mountainbike. Jeg skal til Vallensbæk Bikepark og se det pumptrack, som blev åbnet her for et par måneder siden. Og se, hvad det gjorde der, og se, hvad jeg kan få ud af det. Så det bliver en fed session, er jeg temmelig sikker på. Fucking nice session. Jeg tror, jeg har brugt 2 eller 3 timer herude og bare ligget og kørt hop, pump track, lidt Nordfjord, som I kan se. Og lige prøvet det lille single track spor, der er lavet herovre. Det tager lige 5 minutter at komme rundt. Men det er sgu meget sjovt. Man må gøre med, hvad man har. Så det er super fedt. Big up for Vallensbæk Bike Park. Det holder 100. Og så tæt på, hvor jeg bor. Pas på den. Indtil næste gang. Ses.